Det er blevet morgen, og i aften er der MGP. Og her på Hulsnø, der er vi en lille smule bange for, at deltagerne sover over sig. Så det har vi tænkt os at sørge for, at det ikke sker. Godmorgen, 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 godmorgen. Det er MGP, skal I tage op? Kom nu. Det er MGP i aften. Hvad laver I? Hvorfor ligger I og sover? Fordi vi har brug for vores søvn. Jeg prøver lige at hoppe en gang, så I lige kan være en lille smule friske. Kom. Højere, kom. Kom, ja. Kom. Man vinder ikke MGP, hvis man ikke lige træner lidt. Ja, det er godt, det er godt. Nu må I gerne stå op. Pia, hvordan har I sovet i nat? Jeg har sovet helt fint. Ja, det har jeg også. Overraskende godt. Hvad tænker I sådan, at der kommer til at ske i løbet af i dag? Jeg tror bare, vi skal øve og øve og øve og øve. Og i morgen, når I vågner, så er I jo faktisk sådan MGP-stjerner. Ja. Hvordan er den tanke? Sjovt, tænker jeg. Altså, så bliver man måske kendt på gaden og sådan noget. Jeg tænker, det bliver sjovt. Og er der noget, som I sådan tænker, det her gør vi for at forberede os? Vi øver os. Vi prøver at huske teksten. Ja. Hvis jeg glemmer den, så går altså det lidt. Bare sådan, jeg tænker i hvert fald sådan mange gange på, at der slet ikke er noget publikum, når vi står på scenen. Nå, piger. Tak, fordi at jeg godt lige måtte komme og være helt vildt irriterende og vække jer. Men der er også andre deltagere, så dem tænker jeg, at jeg lige vil gå ud og vække nu. Ja. Held og lykke. Ja, tak. Hej, hej. Så ikke en sjov og anderledes måde væk på. Ja. Og på højde.